klædt i rødt, hvidt og gråt. Det gør ikke noget. Næsen er rund, rød og vædet med snot. Går du lige gaven sidste år? Han er manden, julemanden. Jeg pustede snot ud på hans fisk. Danmarks Radio følger ham i hele december. Hvorfor er du her nu? Bliver det hvid jul, Hvad fanden laver jeg? får alle noget. Jeg skal ikke være værd, jeg skal ikke have nogen kajen. Og hvad med de fattige? Jeg kan godt bruge noget fisse lige. Og dem, der har det dumt. Jeg har ikke tænkt mig at behandle dig pis. Nu holder jeg op med det kleine pis. Og nu til dagens afsnit. Kan jeg få dit nummer? Skete der noget? Hvad? Skete der noget? Hvad skete der noget? Hvorhen? Du faldt. Nej, det skal jeg ikke tænke på. Det tænker jeg ikke på. Jamen altså, du slog ikke benet eller andet? Vil du holde mig i hånden? Nej, pas nu lige på bilerne. Jeg har haft diarré. Har du prøvekørt den nye metro? Hvad? Har du prøvekørt den nye metro-togbane? Skal du ikke klippes? Hvad laver du? Jamen, jeg skulle lige tjekke, om båndoptageren du er ude. Ja, altså, jeg måtte lægge den fremme før, da jeg skulle samle dig op. Det laver. Den her. Ja. Jeg kan godt bruge noget fisse lige nu. Jeg så der ikke hente den lille. Jeg fik de her vandter i går. Eller, se nu der. En lille pige. Så lille tror jeg heller ikke, hun er. Hun selv har fået ud til at være 18 eller sådan noget. Men hun står med sin kæreste. Det kan godt være, du ikke skal gå derhen. Hvad skal I have? Hvad fanden er det? Det ved jeg sgu ikke. Det er sukkerlag, står der, mand. Det er sukkerlag. Det skal du altså ikke købe. Jeg skal købe de der. Ingefær er det noget, der er godt der, mand. Det er skide godt. Det er godt, ikke? Kom her. Så du kommer til at skide ligesom en papegøje i en hel uge. Og dem spænder du bare lige om du ved, fætteren der. Så bliver hun glad. Jeg tror ikke, det er en penisring. Det var lignet en... Jo. En ananas. Jeg tror, vi går videre Det nu. var en penisring. Nej, jeg tror ikke, det De var har en penis. penisringen. Jeg er sikker på, at det ikke var en penisring. De solgte den der slikbod. Jeg er sikker på, det var. Hvad du står og hiver i der? Jeg må være en tampon. Den hænger mellem damens ben. Og når man hiver ind, så spjætter hun. Ja, men jeg tror ikke, det er en tampon. Jeg tror, det er en kravnæse. En kravnæse? Ja, eller hvad? Hvad hedder dem der? Spejlemand. En sprællekvinde. Sprøjlekvinde? Kan jeg få dit nummer? Marcipangris, jeg vil have dit flæsk, dit bløde flæsk. Har vi en aftale? Ja, det har vi. Vi har en aftale om, at jeg skal følge dig hele december måned. Hver dag. Ja. Og det er derfor, at du har den der sporingsmekanisme i lommen. Nå, det kunne jeg sgu ikke få af. Nej, det er klart. Vi har jo syden fast i fodet af din jakke. Men skal vi gå lidt videre, eller hvad? Ja, Okay. det er frisk nok.